Hej sammen, så jeg er igen tilbage efter 2 ugers pause, så jeg har valgt at lave den her DIY til jer, som jeg har valgt at kalde Wooden Candles. Det er vildt simpelt, så jeg synes egentlig bare, vi skal komme i gang. Du skal bruge et gammelt stearinlys, eller så kan du bare bruge et glas uden stearin. Så skal du bruge en limpistol og nogle limstifter til. Du skal bruge nogle grene, jeg har bare fundet nogle ude i skoven. Og til sidst skal du bruge en hobbykniv og en havesaks. Det første trin, det er at fjerne stearin, og jeg havde altså troet, at det her ville blive vildt svært. Men det viste sig, at jeg bare sad og skar midt over i lyset, og lige pludselig så røg hele stearin bare. Så det var vildt nemt. Og stearin, den kan du bare lægge over på en avis og smide ud eller sådan noget. Vi skal ikke bruge det. Det andet trin er at vaske dit glas, og det håber jeg virkelig ikke, jeg behøver at forklare, hvordan man gør. Men det er bare en masse sæbe og noget varmt vand, og så vaske indtil det er rent og tømt for stearin. Og hvis det er, så kan man lige smække det en gang i opvaskemaskinen. Okay, det tredje trin er at klippe grenene til, og det er bare at måle på glasset. Det er forskelligt, hvor lange de skal være, men mine de passer til, at der skal være lidt plads fra bunden, så grenene ikke står på fladen, når lyset står på et bord for eksempel. Men det er egentlig her, at du bare skal bruge den i havesaks, fordi tro mig, en saks virker ikke. Okay, det sidste ting, man lige kan gøre, inden man skal lime grenene på, det er, at du kan prøve at lægge grenene ud, så du har den mønster at gå efter. Men det er selvfølgelig ikke sikkert, at du kan holde dig til det her mønster. Men det er nok en meget god idé ligesom at have en idé om, hvordan det skal se ud på lyset. Og det sidste trin er så, at vi skal have lige med grenene på, så man sætter sin limpistol til opvarmning, og den skal være rimelig varm. Og skal jeg huske at minde jer på at være meget forsigtig, fordi grenene er meget tynde, og de buer, og vi limer varm. Okay, så bare virkelig passe på med varm lim. Og så er det også bare at starte et sted, og så gå langsomt fremad. Og så er DIY'en færdig, og jeg elsker virkelig de her lys. Jeg har vel lavet den her DIY i helt lang tid. Det er ligesom at have sådan sit helt eget lille lejrbål inde på sit værelse, og det giver sådan en rigtig hyggelig stemning. Og sidst så vil jeg bare lige sige grund til, at min stemme lyder sådan lidt fucked, fordi jeg er virkelig forkølet lige for tiden, så bær lige over med mig. Men til sidst, altså virkelig tusind tak, fordi I ser med, og til jer, som har subscribet til min kanal. Det betyder rigtig meget for mig. Så tusind tak for det, og så ses vi bare til den næste video.